Og Søren Kok her, Søren Kok taget sin guitar på. Den her guitar er dobbelt så god som de to andre. Den har nemlig 12 strenge. Der er meget, der skal stemme. Stemmer den godt nok, Søren? Her kom, nu fik I før, vores debut, vores debut single fra 2013. Her kommer en sang, der hedder, her kommer en sang fra den første plade. Det er den første LP, der hedder Another Chance With You. Ja! Nobody.